Og velkommen til Hækler og Strikker. Ja, det gør jeg. Mit navn er Marianne. I dag skal vi, ligesom vi plejer, eller jeg plejer, tale om strik. En lille bitte smule hækling. Og vi skal have trukket, jeg skal have trukket, udtrukket en vinder af det her, som jeg kalder mit julekalendersæt. Det er 180 gram blandet håndfarvet rester. Cirka 7,5 gram i hver dunte, og dem er der også 24 af. Og en Avetta i marcipan. Og en lille dimsepung. Og en lille melynlås. Det trækker jeg en vinder af senere. Nu lægger jeg det lige her ned og larmer lidt og holder det samlet. Fordi jeg har fundet en del frem her, tror jeg. Jeg har lige været på Fiberfolk. Det er i dag lørdag den 17. august. Jeg har lige været dernede. Jeg er lige kommet hjem faktisk. Fruen var så sød at køre med derned. Jeg vidste faktisk ikke, om jeg skulle afsted eller jeg ikke skulle afsted. Fordi et eller andet sted, så havde jeg ikke vildt meget lyst til at køre derned alene. Og et eller andet sted, så manglede jeg jo heller ikke garn, vel? Jeg har jo været rimelig god til at strikke fra lager her på det sidste, og jeg har fået strikket rigtig mange ting. Men, så ja. Men fruen sagde, skal vi ikke gøre det, fordi så slipper jeg på at høre på dig de næste uger, hvor du siger, hvorfor tog jeg ikke derned? Og Fiberfolk, det ligger jo et andet sted den her gang. Det er rykket lidt uden for byen. Det er rykket hen til dyrskuepladserne. Og der er sådan en stor grusparkering, som man kan holde på. Og så skal man gå sådan... Altså, der er ikke langt at gå derned. Når man står på parkeringspladsen, kan man godt se sådan en bred sti, der er lyst og åben. Det er ikke skummelt eller noget som helst. Og så skal man gå ned til sådan en... Jeg vil kalde den for en rustrød barak. Hvor det så er inde i... Det er lidt lavere, lidt meget lavere til loftet, end det er, eller hvad det har været, da det var oppe i The Musicon, tror jeg det hed, sidste år. Det var sidste år. Men jeg synes faktisk, luften var bedre derinde. Men okay, nu var jeg der selvfølgelig også 20 minutter over 10 eller sådan noget. Vi var der tidligt, fordi at fruen hun skulle nå at komme tilbage og på arbejdet. Jeg har fri i dag, så derfor er jeg bare blevet sat af herhjemme, og hun er så retaget afsted på arbejdet. Men jeg var rigtig glad for, at hun ville. Og Fiberfolk har åbent til kl. 16 i dag lørdag, den 17. august 2024. Det er min datter Louises fødselsdag. Hun bliver 28 i dag, men hun er i Italien, tror jeg. Bologna, er det ikke Italien? Det tror jeg. Der er hun på en lille lille smuttur sammen med nogle veninder. Så hende skal vi ikke fejre, men fruen og jeg, vi har sendt en video til hende, hvor det var, at vi sang fødselsdagssang. Bare rolig, det vil jeg skåne jer for. Det sætter jeg ikke ind her. Og ja, det er bare vildt. Jeg har en datter, der er 28. Hun er min ældste. Louise, hun var med i min juleblog 2023 omkring fra den 9. og 10. december, tror jeg, at hun så var med. Hun hjalp med at åbne julekalenderen fra Etienne. Og vi så videoerne sammen og gættede på, hvad for nogle farver det skulle være. Så hvis du vil se Louise, så kan du gå ind i min juleblogs og se, hvordan hun ser ud og hvor hun er der. Det var rigtig hyggeligt, at hun gad at være med. Og men Fiberfolk har også åben i Roskilde i morgen søndag. Jeg tror, det er fra kl. 10 til 16 i morgen også. Slå det op, Fiberfolk i Roskilde. Google det, så kommer det hele frem. Men meget nemt at finde. Lige med undtagelse af Siri i fruens bil, hun synes, vi skulle til noget andet end... Jeg tror, det hed Darupvej 3 i Roskilde. Men Siri kunne kun finde ud af at finde gammel Darupvej, og det lå midt inde i byen. Jeg sagde til fruen, det her det er forkert. Her skal vi ikke være. Vi skal ud, hvor det er sådan lidt mere ude, lidt mere ude for byen. Og så fandt vi det så. Men ja. Mange mennesker, vi stod i kø for at komme ind, men sådan er det vel, når man kommer så tæt på kl. 10, som vi gjorde. Men jeg fik set det, jeg gerne ville, og fik købt det, jeg gerne ville. Men
Det tænker jeg, at vi kan vende tilbage til. Nu kan jeg lige vise lidt af det, som jeg har gang i. Jeg kommer også til at sætte gang i en ny giveaway. Jeg synes, det er så hyggeligt, når man har noget at give væk, og så kunne give det væk og forhåbentlig gøre nogen glade. Og det, som jeg giver væk, det er garn, som jeg selv har købt, men som af den ene eller den anden årsag har ligget i mit skab og ikke er blevet brugt. Det, jeg giver væk den her gang, det er for By Killerik, Henriette, hende med det pink hår. Der har jeg strikket en, det var faktisk en cumulus fra Petit Knit, jeg slog op til. Og så strikkede jeg den bare med perlerib, og jeg kan lige tage den ned. Og så lod jeg være med at strikke ærmer på, og simpelthen bare lavede en rib der, når jeg havde taget fra til ærmerne. Og jeg har simpelthen været så glad for den her slipover. Jeg har brugt den rigtig, rigtig meget. Det er i farven 50 Fabulous, og der er guld glimmer i. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det kan man nok ikke. Det er som regel svært at filme. Men jeg lavede den, så der var lidt slis i. Og ja. Men der havde jeg købt 3 nøgler. Og fordi at jeg kun lavede en slipover, så havde jeg 1,5 nøgle tilbage. Og så et helt. Og så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt lave en giveaway med det. Så jeg har lavet en... Skal jeg tage det frem, så vi tager det med det samme? Det gør jeg. Der er selvfølgelig en lille taske med lynlås, som jeg har syet. Det er kun stoffet på den ene side. Jeg tror, jeg løber tør for stof. Og så har jeg en pung, en dimsepung i noget andet stof. Og så er der et nøgle af farven 50 Fabulous og med guldglimmer. Og den hedder, det er fra Tarang-basen. Det ved jeg ikke. Hvis du kender Henriettes garn, så kender du sikkert godt hendes baser. Og så har jeg fundet 2 minier fra julekalenderen sidste år fra By Killerik. Det er også strømpebasen, men uden glitter. Men jeg synes, at de kan helt sikkert godt lave et eller andet spræt i det her. Eller man kan bruge dem til noget andet. Jeg synes bare, at de kan godt lave noget. Så der kommer, eller bliver sat en giveaway i gang med det her lidt senere. Og hvad har jeg så lavet siden sidst? Det har jeg glemt at tage med herhen. Jeg synes ellers, at jeg havde fået pakket så meget frem her og så videre, men det havde jeg så åbenbart ikke helt nok. Men jeg havde jo valgt mine striber til Alone Sock Ladies udfordring med den her, hvor jeg havde taget en kontrast ud og sat den grønne ind i stedet for en anden. For et andet strømpesæt. Jeg er ikke helt færdig. Jeg mangler tåen. Og jeg har sådan her tilbage. Og det er den her, jeg skal lave tåen af. Så langt er jeg med mine strømper. Der er flere, faktisk rigtig mange her, i lang tid, der har spurgt, om ikke jeg vil vise, hvordan jeg slår op på min additrivepinde, og hvordan jeg strikker med min additrivepinde. Fordi altså, jeg synes jo, de er fuldstændig geniale. Jeg bruger dem også til ærmestrik. Og det har jeg lavet en lille video af, der ligger her på kanalen. Og den hedder simpelthen, sådan strikker jeg. Eller også har jeg skrevet, sådan slår jeg op med min additrivepinde. Men der viser jeg, hvordan jeg gør. Og simpelthen bare på forespørgsel. Fordi at der er rigtig mange både på Instagram og her på YouTube, der har spurgt, om ikke jeg vil lave en lille video. Så det har jeg så selvfølgelig prøvet at gøre efter bedste evne. Og jeg er jo bestemt ikke nogen superstrikker eller noget som helst, men hvis der er noget, som jeg kan finde ud af og som jeg gør, og jeg kan hjælpe andre, så gør jeg det rigtig gerne. Så hvis der er et eller andet, så spørg endelig, så vil jeg gerne hjælpe, hvis jeg kan. Jeg er jo ikke bestemt ikke noget strikkegeni på nogen måde.
Og det er man vist godt klar over, hvis man følger med her. Men jeg elsker at strikke. Jeg er simpelthen så glad for, at jeg er kommet i gang med det. Ja, så det var, vi har jo stadigvæk lidt tid. Det er jo først inden den, at det hedder den 30. eller 31. august, det kan jeg ikke huske, at jeg skal være færdig med. Jeg regner med, at jeg går i gang med togen, måske i dag. I morgen skal jeg vist på arbejdet. Ja. Men jeg har også noget tid hjemme i morgen, så jeg tror godt, jeg kan nå at få lavet dem færdig. Så jeg har dem i hvert fald færdig til næste gang, jeg optager. Så sidder jeg lige her og prøver på at finde ud af, hvor pokker jeg skal gøre af den. Men altså, der er jo ikke, hvis jeg skal forklare dem, så er der jo ikke noget ben i den. Det er bare ligesom, jeg plejer at lave. Jeg kan godt lide, at der ikke er noget hernede på foden. Jeg kan godt lide, at min hæl er glat, fordi jeg kan mærke, hvis der er noget til og taller på. Heroppe må der godt være bare det her rilleværk, men det må ikke være mere til et taller end det. Det kan jeg simpelthen ikke. Og fordi jeg har det sådan, så dem, som jeg strikker strømper til, det får de så heller ikke. Og jeg har ikke hørt noget brok fra dem, så jeg tror, at de er godt tilfredse med at få strømperne sådan, som jeg strikker dem. Og jeg strikker ikke efter noget mønster. Jeg strikker bare sådan, som det fungerer godt for mig. Og jeg sidder heller ikke og tæller, og helt sådan for, at det er helt ens, fordi det er mit hoved ikke så nok så godt til. Jeg tæller, hvor mange jeg slår op, og jeg tæller sådan, så hælen bliver den samme, så hælene bliver ens. Og ellers så er resten på øjemål, og hvor jeg måler. Og toen, den skriver jeg også ned, hvornår jeg tager ind, sådan, så tæerne bliver ens. Toen eller tæerne. Tærnetåen? Tåentærne? Hvad hedder det? Sådan, så det her stykke på begge to bliver ens. Så kan man vist ikke tage fejl. Det har jeg strikket på. Men det er jo lykkedes for fruen og mig at komme afsted et par dage til Berlin. Vi rejste afsted her i tirsdags, den 13. Og der havde jeg tænkt, ej, jeg skal jo have et eller andet med, sådan som jeg kan, hvis det er af at der er mulighed for, at der bliver noget hækletid eller strikketid. Så jeg havde fundet noget bomuldsgarn, sådan så jeg kunne hækle. Og det var bare på søsterne garn. Det her tror jeg er fra Hobby, sådan noget multifarvet garn. Og der har jeg simpelthen nået at få lavet en karklud. Der er strik manille færdig, der er ikke hæftet ende. Og så har jeg hæklet sådan der. Så det er ikke så meget, jeg har nået at få hæklet. Men ja, det var faktisk kun i lufthavnen, at jeg sad og hæklede. Jeg har ikke gjort det på værelset. Og så havde jeg pakket. Jeg tænkte, jeg ville også godt have noget strømpestrik med, men jeg var ikke sikker på, om jeg ville blive lukket igennem sikkerhedskontrollen med additrivepinden. Og jeg havde ikke lyst til at miste min additrivepinde. Så derfor så pakkede jeg det i kufferten. Og jeg tænkte, jeg ville godt have noget med, så jeg kunne strikke nogle strømper. Undskyld, jeg klør min næse, men jeg kan godt mærke, når jeg har været på fiberfolk, og der har været mange fiber, som så kilder min næse, så man vanvittigt. Jeg glemte igen at tage en antihistamin, inden vi tog afsted. Men jeg håber, det er snart derfor af. Jeg gjorde det, at jeg fandt nogle rester af min Lonely Sock Lady rester. Sådan alle mulige blå og grønne, og så har jeg nogle grå kontraster og sådan noget. Og det her, det er en af dem fra julekalenderen, jeg købte for Lonely Sock Lady 2022. Dem bruger jeg, har jeg brugt som kontraster, hvis det er, at der har været et strømpesæt, hvor jeg ikke har kunne lide kontrasten, så har jeg været inde og finde en farve der. Og der har jeg så valgt at tage en stribestrømpe, og den der, en stribe garn, og så strikker jeg bare en stribe af hver. På samme måde som med den anden. Samme mønster. Ja, det synes jeg faktisk bliver meget pænt. Og der strikker jeg jo bare ind, til jeg er nået cirka halvvejs.
og så hvad hedder det, har jeg til den næste strømpe. Så det bliver søstre eller brødre, eller hvad vi skal sige, men det bliver ikke tvillinger. Og det jeg synes jeg er helt fint, og jeg er sikker på, at dem, som jeg strikker strømper til, at de synes, de, altså, de kan godt lide, at der er farver, og det, så længe det bare er de toner, som de godt kan lide, og så er det det. Så det er, hvad jeg har nået at få strik på 2,5 dage i Berlin. Så I kan godt se, det er ikke meget strikketid, jeg har haft. Og så ledte jeg efter en garnbutik i Berlin. Jeg ved, at den har ligget ved Alexanders Platz, og hedder den over himlen et eller andet haløjse. Men der, hvor den plejede at ligge, der var der sat sådan noget brunt papir eller avispapir for vinduerne. Og så gad jeg helt ærligt ikke at lede efter det, fordi vi har haft 33 grader dernede. Tirsdag var det vist kun 32 grader. Der kom vi, jeg tror vi var der, så vi var ude at gå fra klokken 3:30 af eller sådan noget. Der er jo, siden vi har været ude at rejse sidst, så der er kommet en ny lufthavn. Jeg tror, den hedder Brandenburg og Berlin. Og vi er så nogen, der kører med offentlig transport. Så vi købte sådan et welcome card. Det er et kort, som der gælder så til trafikken i Berlin. Alt den offentlige trafik. Så vi tog toget S9 til Kantstraße, tror jeg, stationen hedder. Hvor vi så kunne stige af toget og gå hen og tage U-banen. Den, der hedder U1, fordi det er den, der kører. Der skulle vi helt til endestationen til Uhlandstraße. Og så lige op og gå på Kørfürstendamm, lige over og op ad Uhlandstraße og Grusemannstraße, tror jeg det hedder. Og så lå vores hotel lige der. Det tog 2 minutter at gå for at Kørfürstendamm hen til hotellet. Jeg tror, det hed NH Kørfürstendamm. Så vi skulle prøve et nyt hotel i år, fordi normalt har vi jo boet. Vi har været, fruen og mig har været sådan nogle, der har været i Berlin 4-6 gange om året før i tiden. Men siden 2018, hvor jeg gik ned med stress, der har vi ikke været ude at rejse. Så det hotel, vi plejede at bo på, der hed Swiss Hotel, det var lukket. Det lukkede under corona, det var jeg godt klar over. Så vi skulle finde et andet. Og der fandt vi så det her NH Berlin, som der var til at betale og stadigvæk lå tæt på Kyfysen, der hvor vi godt kan lide at bo. Men det var dejligt at have sådan en halv dag dernede og en hel dag. Og ja, det var bare meget, meget, meget varmt. Men det var dejligt at være afsted. Det var helt sikkert rigtig dejligt. Og vi kom hjem torsdag. Og der var der så sket uheld på motorvejen, så det tog rigtig, rigtig, rigtig lang tid at komme hjem fra lufthavnen. Ja. Men altså ikke noget feriegarn til mig. Ærgerlig, ærgerlig. Det går jo nok. Jeg har jo garn nok, må jeg jo sige. Den er lidt mørk at have hængende, den der, synes jeg. Jeg skal have noget friskt og noget lyst. Hvad strikker jeg så på lige nu? Lige nu, der strikker jeg på sådan en uden opskrift. Den har jeg jo også lige strikket i lilla. Og der har jeg valgt at strikke denne her. Ud fra samme princip. Jeg synes simpelthen, at farven den er så smuk. Den er sgu svær at fange. Det er fra Unique Garn. Og den hedder Vinterrose farven. Og så strikker jeg den sammen med en lace. Jeg kan lige prøve at tage garnet op. Det her, det er selve garnet. Og så strikker jeg den sammen med en lace, der hedder Jobba med fløde. Og det giver simpelthen det her flotte, flotte, flotte spil. Nej, man kan ikke se det. Men det skinner sådan lidt, uden at skinne meget. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Jeg er gået i gang med det ene ærme. Jeg er blevet færdig nede for neden, og der har jeg igen hæklet bølgekanten. Der har jeg også lavet en video, hvordan jeg hækler min bølgekant. Jeg synes, det giver noget
lige det ekstra feminine på bluserne. Jeg vil også gøre det på ærmerne, og jeg vil også gøre det op i halsen. Men det er det, jeg aktivt strikker på lige nu. Og jeg har lavet venderækker i nakken, sådan så den bliver lidt forhåret i nakken. Fordi så kan jeg bedre holde ud, og ikke at det er vid hals. Normalt så er jeg jo mest til vid hals, men sådan her, så er det faktisk okay. Så den glæder jeg mig til, at jeg kan tage i brug. Nu var det jo nok ikke så længe før, det begynder at blive køligt, selvom lige nu er det faktisk rimelig lummert. Og ellers, jamen, så strikker jeg ikke på noget. Det er, altså, jeg har det jo bedst med, at jeg kun strikker på én ting ad gangen. Og lige nu er det den der. Jeg har købt noget garn på Fiberfolk. Det tænker jeg, at det kan vi lige kigge på. Jeg startede med at købe hos Ladybug. Der købte jeg denne her. Det er den, jeg tror det var hendes juli. Den der, hun laver sådan en måned, så løg. Og der købte jeg den ikke. Fordi jeg ville godt se den, før jeg købte den. Men nu har jeg købt Ladybug. Og du kan få lov til at læse her. Den stiller ikke skarpt, gør den. Den hedder Ladybug Alpaca Sock. Det er 60% superwash merino, 20% alpaca, 20% nylon. Og den løber 400 meter per 100 gram. Jeg ville godt have haft læsen også i den farve. Men den havde Doris åbenbart ikke, eller nej, ikke Doris, Dorit, ikke fået med. Er det ikke Dorit? Dorit, Doris? Nej, nu bliver jeg altså i tvivl, undskyld. Men den havde hun ikke fået med, så den må jeg bestille på hjemmesiden, så jeg får læsen til os, fordi jeg kan jo bedst lide at strikke med en læs, og ikke, jeg kan ikke lide mohair. Men dem måtte jeg simpelthen have fingrene i og få med hjem. Og der havde jeg lidt tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig at strikke sådan en her. Ligesom denne her. Jeg strikkede i garn fra Unique Garn. Det var den der, hvor jeg fandt et diagram, som jeg så bare satte ind i den opskrift, som jeg ikke har nogen opskrift på, men som jeg ved, der passer mig. For jeg synes, jeg kan rigtig godt lide de der hulmønstre. Så de overvejede jeg lidt om, at jeg skulle strikke i denne her. Den er jo sådan lige, altså man kan sige, farverne minder jo lidt om hinanden. Den hedder Unicorn fra Unique Garn. Men jeg tænker, at den kan blive hamrende flot i denne her fra Ladybug. Og jeg vil prøve at se, om vi kan få det. Den røg af. Det var ikke planen. Jeg skulle jo også lige forbi Brækkillerik. Som du måske kan huske, så strikkede jeg en cardigan uden opskrift i det der sådan slupgarnet. Kan man se det? For Brækkillerik, og jeg synes simpelthen, det er en vild, vild smuk indfarvning. Men jeg skal jo ikke have det samme igen. Men så jeg denne her. Og den synes jeg jo bare er hammerende smuk. Og der er glimmer i, det er den der Taran-basen. Altså det samme faktisk som den, var det ikke? Jo, det mener jeg. Med søglimmer. Og der købte jeg 3. Og så
var der den her unicorn teardrops, også med glitter, som der er samme farve som denne her. Men der købte jeg kun én, fordi her de sidste par gange, hvor det er, jeg har strikket, så har jeg faktisk kun brugt to nøgler, eller to fed. Og så tænker jeg, hvis det er, at jeg kun bruger to fed i denne her også, så kunne jeg sætte de her to sammen og lave noget spræt ud af det. Og ellers, hvis ikke jeg har nok, så er jeg sikker på, at Henriette, hun har mere, så hun sælger af det. Det her gang, der fik jeg en lille smule rabat, og så derfor skal jeg huske at sige reklame. Eller en lille smule, det er ikke nogen lille smule. Jeg tror, jeg fik 10% i rabat. Jeps. Så reklame på det her gang. Men fordi jeg fik 10% rabat. Tak for det, Henriette. Det er meget, meget smuk garn, og jeg kan rigtig godt lide Henriettes garn. Og den her, de her farver her, altså. De er jo helt vilde. Så nu har jeg strikket meget fra mit lager, så nu må jeg godt putte nyt ind. Og fruen, hun var jo med, og hun sagde også, at det er lige dig, skat. Så det er jo fint. Kan man se, det glimrer, hvis jeg går herud i solen? Nej, kan du sgu nok ikke. Men det er smukt, tro mig. Og så er posen tom. Smuk. Vi er meget, meget heldige, at vi har så mange dygtige håndfarver, synes jeg. Men jeg kunne ikke nærmere. Jeg måtte selvfølgelig også hen forbi Unique Garn. Det er Malene, der farver garn hos Unique Garn. Hun har fået en ny farve poser. De gamle, eller dem hun ellers har haft, de var lilla. Den her synes jeg også er smuk. Også få lov til at se den anden fra By Killery. Og jeg ved godt, jeg siger, at jeg har købt, men jeg var så heldig, at fruen havde dankortet med, så det var hende, der kørte det igennem. Altså, vi har fælles økonomi, ikke? Men det var hende, der klarede det. Så det er jeg selvfølgelig meget taknemmelig for. Men det var Unique Garn nu. Og der har jeg jo en yndlingsfarve læs, fordi jeg synes, den er rigtig god til mange farver. Og det er den, der hedder bjergkrystal. Det er håndfarvet silk glaze, og den ser sådan her ud. Så sådan en måtte jeg selvfølgelig have med hjem, fordi at det er rart at have sådan en i skabet, som når det er, at jeg skal bruge en læs. Så ved jeg, at den her, den bliver stort set alt, jeg smider den her i, er blevet rigtig, rigtig smukt. Så den kan jeg godt lide at have som en grundlæs på lager. Og så skulle jeg selvfølgelig også have mig nogle minier. De er jo bare super, super søde. Så jeg købte sådan nogle små 10 grams minier. Med glimmer i. Jeg kunne simpelthen ikke stå for dem. Jeg synes simpelthen bare, at de var for nuttede. Det er jo lige alle de farver, jeg er helt vild med. Alle mine yndlingsfarver. Ah, der mangler turkis, men det går. Og det er, hvad noget hedder det, på sukkerbasen. Og så har Malene farvet en ny farve. Den hedder Amethyst. Og kan jeg lige se, hvad det er, jeg tager her. Sådan der. Den ser sådan her ud.
Jeg kunne simpelthen ikke stå for den. Jeg synes, den var så smuk, eller er rigtig smuk. Og den har jeg købt på, den hedder håndfarvet cashmere silk. Det er 70% merino, 20% silke og 10% cashmere. Er den ikke bare? Ej, jeg synes, den er smuk. Og der købte jeg også læsen, der passer til. Det er, hvad står der, 55% superwash merino. BFL, det er ikke også noget merino. Og 45% silke. Og den løber 800 meter per 100 gram. Så den skal selvfølgelig strikkes ind i. Den er bare altså virkelig også fed. Åh, altså nu er jeg jo igen i tvivl. Hvad skal jeg slå op i næste gang? Fordi nu gik jeg jo fuldstændig uden for nummer og fandt noget andet garn i skabet, end det jeg havde vist sidst. Fordi at det talte simpelthen bare mere til mig. Så nu er det spændende at se, hvad for noget af det her garn, er det jeg har købt, eller det jeg har på lærret. Lærret? Hvad jeg har på lærret? Altså, jeg kommer bare for glad straks af, ikke? Men det var min køb på Fiberfolk. Der var simpelthen ikke... Altså, jeg kunne godt have købt mange flere farver hos Malene hos Unique Garn. Men hun åbner faktisk også sin forretning inde på Jernbanegade på tirsdag. Og... hvis jeg kommer ind der, så kan jeg jo ikke komme ind og så lade være med at købe noget, vel? Så hvis du handler i Unique Garn, og du ser Malene, så hils hende lige for mig, ikke? Og så må du meget gerne sende mig et billede af, hvad du har købt. Fordi så kan vi jo se, om vi har samme garnsmag eller hvad. Eller om du måske kan inspirere mig til, at, hvad jeg skal købe hos Malene næste gang. Det synes jeg kunne være rigtig hyggeligt, så... hvis du handler hos Unique Garn, enten i hendes butik eller her på Fiberfolk, eller hvis du ser hende et andet sted rundt omkring i landet, så hils hende for mig og tag et billede af det, du køber og send det til mig. Enten på Messenger på Marius Hygge, eller på Instagram Marius Hygge eller Marius Hygge Salg. Det vil jeg simpelthen synes var så hyggeligt. Jeg synes, det er så lækkert, det her hun laver, og rigtig smukt. Så... ikke sponsoreret. Jeg har selv betalt det. Det vil sige, fruen har betalt det. Men jeg vil bare gerne dele min begejstring over garnet. Jeg synes, det er rigtig lækkert og rigtig smukt farvet. Så. Men nu er vi kommet til det. Vi skal have trukket en vinder af det her. Så det tænker jeg bare, at jeg sætter en video ind til at køre her med, der finder ud af, hvem det er, der havde skrevet julekalender i kommentarerne til den sidste video. Og så skal du være sød og sende mig enten en mail på mariushygge@gmail.dk eller sende mig en besked på Messenger, Marius Hygge, eller på Instagram, Marius Hygge, eller Marius Hygge Salg. Det er lige meget, hvor du gør det. Jeg ser det nok hurtigst inde på Instagram, men jeg er rimelig god til at tjekke min telefon sådan nogenlunde hele tiden. Og du skal huske, at du selvfølgelig selv skal betale for portoen. Det er 45 kroner med DAO, og det er lige meget, om det er hjemmelevering eller om det er til shop, og det bestemmer du selv. Men ja, og tak til alle, der vil være med. Jeg synes, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og... så skal vi selvfølgelig også have sat gang i giveawayen deroppe, hvor det er, du kan vinde en lille taske med lynlås, en dimsepung, 100 gram fed med farven 50 Fabulous for By Killerik, betalt af mig, der er ikke noget reklame ved det, og to små minier også for By Killerik. Og hvad skal vi skrive af keyword der? Og der skal man stadigvæk også selv betale på portoen, der er 45 kroner. Hvad skal vi vælge? Smukt garn. Jeg skriver hernede, hvordan du skal skrive keywordet. Og det skriver du i en kommentar. Du må gerne skrive andet i din kommentar til mig end smukt garn. Men smukt garn, det er det keyword, som jeg bruger.
når det er, at jeg skal trække en vinder på det der videohalløj, som jeg laver. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg skulle lave en vlog fra Berlin, men jeg havde ikke lige overvejet, hvordan det ville være at rende rundt og spille tosse i Berlin i 33 grader. Så jeg har lavet en lille smule video fra Berlin. Meget, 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 meget lidt. Det er meget, meget få videoer, tror jeg, jeg har. Jeg tror måske samlet, at det kommer til at vare 3-4 minutter, og det vil jeg sætte ind her bagefter og sætte nogle stillbilleder ind i det. Og det kan du se, eller du kan lade være. Der er blandt andet også en video fra, vi var inde i ude ved Checkpoint Charlie i Berlin. Der er kommet sådan et, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Det er jo ikke et museum, eller det er det alligevel, der hedder Panorama, tror jeg. Og der har jeg lavet lidt en lille smule video indefra. Det var meget, meget, altså hvis man er i Berlin, der synes jeg helt klart, at man skal gå ind og opleve det. Fordi det er taget et stillbillede fra 80'erne af, hvor den ene, altså hvor man kan se fra vestsiden ind mod østsiden, se hvordan og det skifter med lyset, bliver lysere og mørkere, og der bliver fortalt nogle ting og sådan noget. Altså det, man kan sige, at det er et eller andet sted, det er hurtigt overstået, fordi det er hurtigt gennemset. Der er også en masse små videoer, man kan se og sådan noget, men det var, jeg synes, det var oplevelsen værd. Så hvis du kommer til Berlin, så vil jeg helt klart anbefale dig at tage ind og opleve det live. Og altså man får sådan helt, synes jeg, når man står der. Altså jeg har været i Berlin i 88, altså året før, at muren blev væltet. Så jeg har stået og skrevet mit navn på muren, og jeg har været på østsiden også. Det var ikke nogen, så jeg har faktisk været over Checkpoint Charlie, dengang at muren var der. Det er uhyggeligt at tænke på. Og det er også uhyggeligt at tænke på, at verden ikke er blevet klogere. Og så er der jo også sket alt det der med, at vi er kommet af med hønsene. Og vi er så gået i gang med at skal have lavet et blomsterbed der, hvor hønsene de har haft deres hus. Så der har jeg lavet en lille video, som jeg vil sætte i til allersidst. Hvor jeg starter helt nede i bunden af baghaven og går igennem haven. Og vi kigger lidt på mine blomster og så videre, og nyindkøbte blomster, som der er købt ind til og skal plantes nede ved hønsene. Og så går vi ned i forhaven, hvor hønsene boede, og jeg viser, hvordan der var ledes. Så hvis ikke du har talt det, så kan du bare springe det over. Jeg bruger jo også de her sådan, videoer som hukommelse til mig, fordi at min hukommelse er jo frygtelig, frygtelig ringe på grund af min stress. Og indimellem, så får jeg det sådan en ting, at jeg kan slet ikke huske, hvad der skete der. Og så kan jeg gå ind og se sådan en af mine egne videoer her, og så lige sige, nå ja. Og det er rigtig, rigtig rart for mig. Og jeg synes jo bare, det er rigtig, rigtig hyggeligt, at du ser med. Men du skal lige huske, når du ser den her video også, at det er rigtig god stil, hvis du deltager med giveaways, at du husker at give et like. Og du skal selvfølgelig kommentere, fordi ellers så kan jeg ikke trække dig ud som vinder. Og også at du rigtig gerne må abonnere på kanalen. Det er god stil. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der gerne vil have, at der bliver taget billeder af dem, når de ser ens videoer og deler det på Instagram, og de så deler dem igen. Det kan jeg simpelthen ikke få mig selv til. Det er helt fint, at du lægger at du tager et billede af, at du ser min video og sender, altså, og laver en story på, med det på Instagram. Men jeg kan simpelthen blev han ikke på mig selv til at dele det. Jeg har det så skidt med at promovere mig selv på den måde. Og det kan godt være, at det bare er noget pjat, men det kan jeg simpelthen ikke. Altså, jeg er meget, meget glad for, at du deler, at du ser min kanal og sådan noget, men det kan jeg simpelthen bare ikke. Der er også nogle gange nogen, der skriver til mig, gud, syr du tasker? Ja, jeg syr tasker, og jeg sælger dem inde på Marius Hyggesalg. Men jeg er nok ikke lige den, der laver mest reklame for mig selv. Men ja. Jeg sidder helt og falder i staver over dem her. Prøv lige engang at se dem sammen med den her læs. Ej, nej, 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 nej. Ja, nu skal jeg nok stoppe. Jeg sætter de der forskellige videoer ind, og igen,
Tak fordi du så med. Det betyder meget mere end du tror. Ha' det rigtig godt. Og husk, hvis du kommer til Fiberfolk, og du går ind til din lille garn og køber noget hos Malene, så sig lige sig hej for Marianne. Hej hej.